Jeg synes, det værste ved vores demokrati, ikke? Det er det der sindssygt uretfærdige system med, at vi kun har muligheden for at stemme folk ind i Folketinget. Føles som et hul på en eller anden måde, gør det ikke? Nå, men helt oprigtigt. Det er jo på en eller anden måde lidt udemokratisk. Altså, det har da godt været sådan en som Naser Khader. Han kan samle 50.000 stemmer, hvilket er nok til at komme i Folketinget. Men er det egentlig fair, han får lov, hvis vi er 4 millioner, der synes, at ham har en gigantiske hoved, bare sådan en brun, retarderet udgave af Alfons Åberg? Det er da ikke i orden, altså. Jeg synes da bare oprigtigt, at hvis folk de hader dig, så burde det da ligesom tælle imod dem, der godt kunne lide dig. Det der i orden, det synes jeg er en fair løsning. Altså, jeg gider ikke høre på det der med om kærlighed. Det er faktisk en stærkere følelse end had. Ah! Så har du aldrig været på turné med Torben Gris. Det er nødt til at have en eller anden effekt, altså. Hvis jeg bestemte ikke, så havde vi sådan, så havde vi to folketingsvalg. Vi havde et normalt folketingsvalg, og så i midten af hver folketingsperiode, ikke, så var der fucking øråd, ikke også? Hvor vi bare havde muligheden for at sparke døren op til den der stemmeboks. Bare skrive navnet ned på den største retard, vi kunne komme i tanke om. Bare Søren Pind. Bang! Ned i jorden, ikke? Og så stemmer vi bare for et sted langt væk. 1000 kilometer væk. Sådan et sted helt øde, hvor vi bare aldrig nogensinde hører fra dem igen. Og jeg ved godt, vi har teknisk set sådan valg i forvejen. Det er Europaparlamentsvalget. Men jeg vil gerne have et rigtigt øråd. Også fordi jeg er vildt nysgerrig efter, hvis vi måtte stemme folk ud halvvejs, hvor mange vil egentlig være tilbage? Jeg tror, vi kunne så frem til, at rigtig mange folketingsdebatter ville blive afholdt i et mellemstort samtalekøkken. Jeg vil bare elske at tænde for nyhederne og så se en eller anden nyhedsvært være sådan et, jamen i dag blev der vedtaget en ny finanslov. Det er for hårde forhandlinger, men gik igennem. 3 stemmer imod 2. Godt gået! Der mangler bare en eller anden konsekvens ved alle politikernes fuck-ups. Lige nu er der ikke nogen, jo. Jeg tror, vi er rigtig mange danskere, der er trætte af at høre den der sætning. Jamen, nu har ministeren faktisk fået en næse, og man er sådan et, nå, jamen, der er vi så forskellige, fordi jeg synes umiddelbart hellere, han skulle miste en. Men det er bare mig, åbenbart. Der er ikke nogen konsekvens for noget lige nu. Hvis du er minister i Danmark, og du har fusket, og du har fuppet, og du har løjet, og du har været korrupt, det værste, der kan ske for dig, det er, at du bliver fyret som minister. Det er ikke nok straf, altså. Det svarede til, at vi bare straffede voldtægtsforbrydere ved at trække dem langsomt ud af deres offer. Jeg står 100% ved den sammenligning, i øvrigt. Der skal der ske noget ud over det. Hvis du er en fusker,